Grunden til, at vi hos Blended Learning brænder for onboarding og arbejder tæt sammen med en række af vores kunder omkring det, er, at vi kan se, at det gør en stor forskel. Der er faktisk en rigtig god business case i at lykkes godt med onboarding. Når vi arbejder med onboarding, så jagter vi 3 ting. For det første, så skal vi have nogle medarbejdere, der kommer til at lykkes godt og gerne så hurtigt, så de kommer godt over at performe og gøre en forskel for virksomheden. For det andet, så jagter vi selvfølgelig også, at vi får nogle medarbejdere, der kommer til at trives i det job, de har, så de bliver engageret og skal være i virksomheden længe. Og så jagter vi, at de bliver en del af den kultur, som I har i jeres virksomhed. Fordi når man først er en del af kulturen, så tager man ansvar, og så har man typisk det rigtig vellykkede forhold. Det gode spørgsmål, det er selvfølgelig, hvordan får vi til at lykkes de her 3 ting? Vi oplever, at der er sådan 4 faktorer, der virkelig kan flytte onboarding, for at få medarbejderne til at performe godt i gang. Det første er, at vi skal jo sikre, at der styr på al praktikken. At tingene er klar, når de kommer, at de ved, hvor de skal gå ind hen, og alt det her, som fylder rigtig meget hos medarbejdere. Det handler om at lave det, vi kalder en følelsesmæssig forbindelse. Altså, hvad er det for en mening, hvad er det for en forskel, den virksomhed, jeg kommer ind i, den gør, jo hurtigt jeg forstår den, jo hurtigt kan identificere med virksomheden. Det handler om, at jeg faktisk bygger et netværk op, at jeg får nogle sociale relationer. Det gør vi især trives i en virksomhed, så det er vigtigt, at vi arbejder på at gøre folk til en del af et netværk. Og så det sidste er selvfølgelig også, at vi skal sørge for, at de får de viden og de kompetencer i den rette dosering, det gør, at de kommer til at lykkes godt i jobbet. Det kan fint illustreres i den her graf, der kommer her. Op ad aksen har vi, hvor godt medarbejderne lykkes, altså hvor godt de performer og hvor engageret de bliver, og ud af har vi tiden. Og her kan vi se, at der er ligesom 3 scenarier på spil. Det er vores erfaring. Det er faktisk en erfaring, man kan se, der bliver beskrevet i dem, der har undersøgt de forskellige scenarier omkring onboarding. Det første scenarie, det er det, vi kalder dårlig onboarding. Det er her, hvor medarbejderne møder ind, men allerede, eller 22%, de holder igen efter 45 dage. Det, der går galt her, det er, at der er ofte ikke styr på praktikken. Gud, kom du i dag? Hvor finder vi en plads til dig? Og du bliver ikke følelsesmæssigt forbundet til virksomheden, og så holder du simpelthen igen. Det er dyrt for virksomheden, og det er også en dårlig oplevelse for medarbejderne. Næste scenarie, det er det, vi kalder OK onboarding. I OK onboarding, jamen, der starter det typisk også den dag, du møder ind, og du bliver taget imod. Der er en nogenlunde struktureret proces. Ofte oplever vi, at folk får en hel masse viden på få dage, og så meget viden, de slet ikke kan huske det, og så bøvler de faktisk lidt med at finde frem til det igen, når de skal bruge det. Men de kommer selvfølgelig i gang til at performe til et vist niveau. Men fakta er, at halvdelen af de medarbejdere, der står op, har forladt virksomheden igen efter 2 år, så du bliver ikke forbundet og engageret nok til at være i virksomheden længere tid. Så det kan gøres endnu bedre. Og det er det, vi kigger på, når vi taler fremragende onboarding. Når vi taler om fremragende onboarding, så starter det ikke den dag, du møder ind. Det starter dagen efter, du er ansat. Så får du adgang til et pre-boarding community. Her begynder du allerede at kunne se alt det praktiske. Det gør, at du som medarbejder føler tryg og får svar på alt det, der lige kan fylde, så det glider godt. Nogle gange kan du allerede møde de medarbejdere, du skal sidde omkring, så du begynder allerede at have en idé om, hvilke sociale relationer du indgår i. Og du kan faktisk allerede der lægge en masse af dem der, man som ny medarbejder viden er nysgerrig omkring, hvad er det for en virksomhed, hvad er visionen, hvad er det for en forskel, vi gør. Så når du møder ind første dag, så er du faktisk allerede godt i gang og kommer hurtigt i gang med at performe. Viden doserer vi også på en måde, så du får selvfølgelig det, der er vigtigst, men du får kun det, der er vigtigst, og så får du det hen ad vejen, og du får adgang til det, så du kan finde det lige, når du skal bruge det, så du endnu mere hjælper medarbejderne til at komme i gang med at lykkes. Og så kan vi se, så kommer de faktisk til at lykkes endnu bedre. Og hvis vi vil ved med at arbejde med at give dem struktureret viden, jamen så udvikler dem over tid, så de får en højere performance end i de andre scenarier. Og medarbejdere, der bliver hjulpet så godt, de bliver typisk også noget længere i virksomheden. Og så har vi sammen kan se, at vi kan se, at der er business casen. Business casen består af, at du kommer hurtigere i gang, du kommer op på et højere niveau af performance, altså du gør en forskel for din virksomhed, og du vil typisk også blive der længere. Hurtigt, højere, længere er der rigtig mange penge i. Det er også det, vi håber, du kan bruge, når du skal ud og gøre en forskel, og du er velkommen til at tage fat i os, hvis du vil høre, hvad vi konkret arbejder med det, i forhold til, at du kommer til at lykkes godt.